under dagens racerløb. Og hegn var der nok af i Aalborg. Tilskuerne fik nemlig lov til at betale for at se motorløb. Der er mange, der har brokket sig over, at de her reklamemærker de kommer op og hænger. Det er rigtig mange, der har brokket sig over. Men en lille flok aalborgenser fik alligevel gratis underholdning, endda på første parket. Det er jo den bedste plads, sådan set. Jeg har udsigt over det meste. Jeg har lige udsigt over på 100 meter, så er gratis. Hvor meget du givet for billetten? Det kan spejre. Men alligevel havde mere end 20.000 betalt for at se gadeløb i Aalborg, og de blev ikke skuffede. Der var ægte Monte Carlo-stemning i Aalborg, og vi overlader scenen til stævnespeaker Morten Alstrup. Tilbage her, hvor Per Carlsen så har kunnet udnytte trafikken til at komme op, og han har faktisk næsten formået at lukke holdet, så der nu er 3/4 sekund her, hvor de går rundt i venstresvinget ved Metax P-huset, ned til Slotshotellet. Jeg kan ikke se, hvad der sker der. Forhåbentlig er der andre, der kan følge med om... Se om Per Carlsen formår at udbremse Claus Werner. Vi mange heroppe ved start- og målområdet, ja, vi må vente i spænding og se, hvad der sker. I hvert fald en meget spændende afslutning her på Goodyear Eagle Cup-løbet. Men det kan ikke vare længe, inden bilerne kommer til syne igen ved Metax P-huset. Der kommer de, og så vidt jeg kan se, er det stadigvæk med Claus Werner i front, men Per Carlsen er meget tæt på. Men desværre nok ikke. Vi må nok regne med, at han ikke er tæt nok til en udbremsning her nede i hårnålen for sidste gang. Og så bremses der hårdt ned, og så bliver bilerne ellers hægtet rundt i højresvinget. Og det Per Carlsen var meget tæt på, kommer på indersiden her, Claus Werner. Vi får et tæt opløb her, hvor de kommer ned side om side af målstregen. Hvem vinder? Der skal målflaget til. Jeg er jo så heldig, kan man sige, at jeg ligger på andenpladsen og jagter Claus Werner, som fører suverænt, vil jeg sige. Han laver en fejl, en nedbremsning i det sidste sving før målstregen, som er en 180 graders højre kurve, og der kommer han altså for langt ud og taber faktisk bilen. Det udnytter jeg så at gå indenom, og Claus kommer så med igen, og så er der faktisk fuld acceleration op mod målstregen, hvor jeg så vinder med en nummerplade styrkelse. Racing Aalborg City er det første gaderace i Danmark i 50 år, og arrangementet blev en kæmpe succes. Og det ser allerede nu ud til, at Aalborg også vil lægge gader til igen næste år. Vi har jo set de andre steder, det kan lade sig gøre. Ovenkøb i smalle gader har vi set. Monte Carlo er jo et eksempel derpå. Og jeg kunne meget ønske mig, at det her det kunne blive en tilbagevendende begivenhed, som vil kaste glans over Aalborg. Gadeløb er jo enormt populært over hele verden, og jeg tror roligt sige, at weekendens arrangement her har vist, at der er belæg for det i allerhøjeste grad i Danmark. Også i Aalborg? Jamen, hvorfor ikke i Aalborg? Det var dem, der tog initiativet. Dem, der kommer først til mølle for først malet. Ring Aalborg og Jysk Automobilsport fra Hobro står som arrangør af løbet, men de vil ikke afsløre økonomien bag. Men med mere end 20.000 betalende tilskuere har de svært ved at se pessimistisk på fremtiden. Hvad er det, I står og aftaler? Ikke noget. Er I allerede i gang med at planlægge næste år? Nej, vi står sådan lige og tager sådan en snak om, om vi nu synes, vi skulle lave næste år. Og som det ser ud nu, da, så vil jeg altså absolut sige, det skal vi. Hvad siger du, Kaj? Jamen, det kan da godt ske, vi skal reservere datoen. Ja, skal vi ikke? Jo. Selvom racerbilerne har forstyrret aalborgensernes middagssøvn i 2 dage, er der alligevel fuld opbakning fra de nærmeste naboer. Kan det være noget tilbagevendende? Synes du, det er en god idé? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne være sjovt. Også selvom vi bor her? Ja. Og skal tage den larm med? Ja, vi er trods alt herinde fra sommerhuset for at se det. Jeg synes, det er skægt. Ja. Alle vil umiddelbart sige, at det kan ikke lade sig gøre inde i en by i Danmark, ikke? Og en stor by som Aalborg. Men det kan lade sig gøre, at Aalborgs gader har i weekenden lagt asfalt til DM-afdelingen og i blandt andet klasserne Formel 1600, 2000 og NASCAR her i billedet. Den barriere, vi stiller op, den er sikker. Og vi må jo nok sige, at den har vist, at den duer. Med hastigheder over 200 km i timen er sikkerheden afgørende. Men 3 km autoværende stål lejet i Tyskland, et velvilligt byråd og en flok fartgale nordjyder og værsgo. Aalborg kan præsentere det første danske gadeløb i 50 år. 15 runder på den 1,7 km lange rute rundt om Kvægtorvet, en strækning 200 meter længere end det berømte Formel 1 i Monte Carlos gader. 3 af de toptunede standardvogne i NASCAR-klassen må stige af. Heldigvis for Ford Cosworthen her er der plads til at holde rest på den smalle bane. Den tidligere stuntmand Erik V. Petersen i den sorte Toyota Supra vandt lørdagens afdeling, men han får brug for sine bedste tricks for at holde Henrik Larsen i Mercedes-stangen. Og løbet bliver en duel mellem de to. Mercedesen snapper Supraen i haserne gennem hele løbet, men det hjælper stort. Stuntmanden fra Silkeborg holder hjem og ligger nu suverænt i spidsen for DM-serien.
jeg synes det er godt at se, og det er også sjovt, men man godt får for meget af det. Men Aalborg kan åbenbart ikke få nok. Folkene bag gadeløbet drømmer om en Formel 1-bane, som skal ligge i Ellishøj syd for Aalborg. Det er godt at starte fra toppen. Vi vælger det sværeste fra starten af, og det er jo at lave et anlæg til Formel 1. Og der har vi alle muligheder for at få alle klasserne ned efter. Når vi har gjort det til Formel 1, så kan vi også gøre det til de andre. Hvis det her kan være med til, via den goodwill, som det skaber, at skabe økonomien og baglandet for en flere hundrede millioner kroners racerbane til daglig brug for alle mulige forskellige former for aktiviteter, og samtidig til et højt niveau, så er jeg sikker på, at Aalborg har skudt papegøjen. Aalborg er ikke bange for at slå det store Formel 1-brød op. Banen er projekteret færdig, og om 10 dage bliver der dannet en arbejdsgruppe. Aalborg som Danmarks nye motorsportsby, måske Skandinaviens nye Formel 1-by. Så afgjort. Det er da det, vi arbejder på. Helt sikkert. Ifølge vores reporter har Aalborgs borgmester Kaj Kjær allerede reserveret en weekend til gadeløb i 1997. Efter 18 års pause blev